Jeg er stadig fedt røv. Prøv lige med en kamera, mand. Jeg skal lige. Nej, det er ikke. Ej, man står jo op, du ikke. Hvad snakker du da? Han er hoppet. Jeg går fast, og det koster en plads i OL. 3-2 endnu. Hey, de vinder olympisk lag, kører de snowboard crash. Kan? Nej, det kan ikke. Der er problemer i basen. Kom nu! Jeg får at vide, det kan ikke er crash. Og der er tydeligvis problemer i bassen med hoppet. Den skal lige lades færdig. Kig med efter pausen. Nu! Den første! Åh, din langsomme padde!